Ja, par 2 et haul. Ja! Ja, det tager vi ikke. Nå, men der gik lige nogle folk forbi, det var lidt pinligt. Så jeg købte den her til 5 kroner. Det er en buffer. Hvad er det? Er det ikke sådan en fil? Sådan en kæmpe fil? Nej, må jeg give mig den. Det er så en sneglelak holder bedre, så gør man sådan her. Og så holder det meget bedre. Nej, du skal jo gøre det oven på dit neglelak. Nej. Du skal gøre det, inden du putter neglelak. Nej! Hvorfor gjorde du det så oven på den neglelak? Ja, men så købte jeg sådan en buffalo-tur. Buffalo-tur. Buffer så. Ja, så købte jeg sådan en brainrot cards. Ja. Tung, Sahura brainrot cards. Halvdelen af dine ting, du har købt. Hvad? Og halvdelen af dine ting, Jeg ved ikke, hvad jeg har købt. Nej, det gør jeg ikke. Freja, jeg skal have min neglelak. Det er den der. Nej, det var ikke den. Det var ikke den. Jeg puttede den i din pose. Så den her, den var gratis, fordi Freja, hun følger den på Instagram, og så fik hun 2. Ja, så fik hun 2, og så valgte hun at give den en til mig, fordi jeg sagde, at det ville hun gerne, ikke også? Ja. Ja, og så det her, ja, og det her, det er den næste neglelak, og det her, det tør på 5 sekunder. Den var ikke gratis. Den kostede 5 kroner. Og det er et godt mærke. Normalt, hallo, inde på den internet, jeg tror også, den koster 50 eller sådan noget. Ej, det var faktisk ikke engang en dyr musik. Det ville vi så fik den gratis. Den skal bare lige shakes lidt, okay? Og så den her, det er der sådan blå, sort glimmer. Og den har den lugter ikke særlig godt. Jamen, din neglelak lugter ikke godt. Nej, det er rigtig det. Det er lidt mærkeligt, hvis man godt kan lide det. Okay, det her, det er en Gush, en til 5 kroner. Ej, koster den for... Vent. Nej, den koster 10. Må jeg prøve at åbne den? Ja. Jeg skal nok sætte den. Okay, ja, det er Halloween-negl. Min kusine har lavet med. Det her, det er Gush til 10 kroner, en Gush-neglelak. Så går vi videre til den næste ting her. Nu er vi lige over en negle-ting. Jeg fortrød, jeg ikke købte den der. Ja, så købte jeg sådan en her. Den vil være så god til, når jeg laver fransk kant på sådan folk, fordi jeg laver negle på folk. Det gør jeg altså også. Gør du? Ja. Ja, så... Nej, vent, er der 2 slags? Nej, det var så jeg prøvede at kigge på, men det var der ikke. Se, man kan ikke åbne den her side. Nej, det må... Ja, prøv bare. Jamen, jeg mener, jeg vil gerne se den her. Ej, den er sådan kort. Ja, jeg har valgt den kort. Men ja, lad os gå videre til den næste ting. Okay, det her, det er sådan en buffalo-tyr, og det her, det er en hård buffalo-tyr. Buffer, guys, en buffer, jeg siger også buffer. Og så købte jeg den her, det er det helt samme til 5 kroner. Det var det helt den samme. Er bare lidt, den er lidt tykkere, den. Så købte jeg den her silikone-tingeling. Ja, lad os se.